Det her er den lille 70 kilos holdemagnet. Vi har taget den hjem, hvor der er en tilbagemelding på, så altså at der kommer forbindelse her på de to gule, når det er, at den ser sit anker, og den anden er låst. Den kan ligesom alle de andre holdemagneter køre enten til 12 eller 24 volt. Ligesom den er vist her, der er det sådan så, at det er 12 volt, altså at sort og rød det kører til plus, og hvid og grøn det kører til minus. Hvis det er, man ønsker, at den skal køre 24 volt, så skal man selvfølgelig adskille det, og så monterer man det sådan så, at den hvide køres til minus, grøn og sort de sluttes, sådan som man kører i serie, og den røde ledning bliver så plussen. Det er altså vigtigt, når man sætter den til 24 volt, at man kobler de her to sammen, og så nøjes med at have minus og plus på henholdsvis rød og hvid ledning. Når man så ellers har fået den, så sidder den her holdelås fast på vinkelbeslaget her. Det gør den ved hjælp af de her to 4 mm skruer. Dem skal man selvfølgelig afmontere, sådan så man kan komme til og montere den. Og der kan man bruge de skruer, der følger med. Så altså, den her bliver monteret inde i skabet ved hjælp af de to skruer her. Sådan der. Nu kommer så det, man så skal beslutte sig til, om den skal på en låge eller på en dør. Det vi har her, det er sådan cirka tykkelsen på en normal låge. Det kommer helt ned til 16 mm. Og måden den monteres på sådan en, det er ved, at man lige tager ankeret. Man banker de her to pinde i, for der skal være et hold på sideværs. Der er jo kun en centerskrue til at holde den. Og man kan naturligvis ikke bruge bolten, der følger med. Den stikker simpelthen ud på den anden side. Som man kan se her, har jeg ikke boret igennem. Så det man gør, man tager en af de skruer, der er tre andre, der følger med, sætter igennem her, og så tager man på den anden side først gummiskiven, dernæst metalskiven, og så skruer man den så i. Nu har jeg lige forbordet, så jeg kunne illustrere det. Men det der skal vises her, når man kigger ind på den, det er, at den skal kunne give sig både den ene vej og den anden vej. Hvis man ikke kan det, jamen, så vil den ikke kunne holde. Der skal være 100% kontakt mellem de her to flader, før at den går ind og låser. Hvis man ikke gør det, så kan man i princippet bare sætte en finger på, og skabet eller lågen vil åbne hen af sig selv faktisk. Så det er altså meget vigtigt, at man bruger den her gummiløsning. Man kan være heldig på en skydedør, at man kan montere den uden gummibeslaget, men så skal tingene altså også bare passe 100% sammen. Hvis vi så lige vender den om og kigger på en dørløsning i stedet for, altså hvor vi har et væsentligt tykkere materiale, der har jeg taget den her stolpe her som illustration til det. Der tager man så op og bolten i stedet for. Princippet er det samme. Man har de to her til at holde på de her pinde. Bolten kører sig igennem. På den anden side af døren, der tager man så den her møtrikken, giver det så, og så skruer man den så sammen. Nu er den her for tyk i forhold til min bolt, men ellers er det minimum 25 mm, at den her den giver i tykkelse herfra og dertil. Altså minimum dørtykkelse bliver 25 mm. Man skal huske, at man kan få en lille guide, når man skal montere den der ankerplade. Og der kan man tage den her klisterbørge her og sætte på. Der står også, hvilke hulmillimeter man skal bruge. Det er 5,7 og 4 selvfølgelig på de to pinde her, og så en tilsvarende 8 mm i den anden ende her til møtrikken. Og den er altså velegnet til ikke døre, vil jeg sige, fordi at 70 kg, det kan man dog rykke op, men altså låger og mindre luer er den velegnet til. Det var det.